Kan du godt lide at dyrke sport? Og have det sjovt med dine venner? Så burde du nok skrue ned for dit alkoholforbrug. Og her kan du høre hvorfor. Indtaget af alkohol og begynder at drikke hver dag og drikker meget og sådan, så sker der nogle fysiske forandringer med ens krop. Det primære sted, der sker en hel masse, det er jo ved maven, ved leveren. Altså det ødelægger ens behov for at spise, og så kommer man i dårligere form og sådan. Ja, blandt andet. Ja. Det kan også ødelægge indlæringsevnen. Det kan det sagtens, hvis man ikke får tilstrækkelig mængde energi, og hvis ikke man får en tilstrækkelig mængde mineraler og forskellige mineraler og vitaminer, jamen, så kan kroppen simpelthen ikke gendanne sig selv hele tiden. Vores blod og hud og alt muligt andet skal jo fornyes hele tiden, og det bliver det jo ikke rigtigt, hvis det er, at man bare kun indtager alkohol. Så på den måde er det rigtig skidt. Man er ikke oplagt, og man til sidst så det går bare ned ad bakke. Og hvis du drikker for meget, så ødelægger det din lever, din indlæringsevne og din kondi. Sådan her ser det så ud, hvis du drikker, inden du skal spille fodbold. Du har ingen kontrol over dig selv.